Hvor er du nu? Er det stadig lørdag? Lyver du så stærkt som en hest kan rende? Eller har du det som blommen i et æg? Brud ud af dit normaliserede stueværelse. Fodre ikke dine fisk med forlagt hamburg. Læg dit absolutistiske verdenssyn bag dig. Brug ikke kun din agerjord til hvede. Lad dig ikke bemøje af livets spørgsmål. Hvad, hvem, hvor, hvorfor, hvad? Sid nu ikke bare der. Rejs dig op. Vær hæderlig i solens stråler. Vær ikke højrumpet og impertinent, men vis værdighed for dit medmenneske, fordi der kommer en dag.